Jeg hedder René Heinerup, og jeg er ejer af Golfcaféen i Grenaa. Vores gæster er jo primært golfspillere, som spiller hele året rundt, og derfor har vi jo også valgt at skal have lidt forskellige udvalg af både produkter og is osv. Ice Cream, det tiltalte os, fordi de havde mange forskellige slags. Og udbuddet på italiensk is er ikke så stort i Grenaa, og derfor synes vi, det kunne være interessant at vælge Ice Cream, og fordi deres smagsvarianter faktisk er rigtig gode. Vores cafégæster synes rigtig godt om Ice Cream, da det er forskellige varianter, de kan få. Kvaliteten er rigtig god, og en wow-effekt, de får, når de får den første skefuld. Også det der med, at man bruger de rene råvarer, som der er jordbærstykker i, der er bananstykker i og chokoladestykker i, det er ikke bare den tilsætning. Det er ikke noget, de har oplevet andre steder her i Grenaa, så det har de været rigtig glade for. Det gør rigtig meget for os, at vi ikke skal gøre maskinen totalt ren hver eneste aften og tømme den osv. for at rengøre den og desinficere den, efter at man har brugt den en hel dag. Det vil man bare lige tage den ud og vasker den op, og så sætter den ind igen, og så er den klar til at køre. Det er rigtig godt for vores arbejdsmiljø. Hver gang vi har noget at skulle sige til Ice Cream, så får vi respons med det samme. Og hver gang vi skal bestille, så går der ikke andet 1 til 2 dage, så har vi vores varer herude. Så det er vi rigtig glade for. Vi synes, det er rigtig godt match, at man kan komme ind efter en lang tur på 18 huller, som cirka tager 4 timer, og komme ud og nyde på en lækker terrasse, et lækker solskinsvejr og så nyde en lækker is til.